Alle sammen, velkommen tilbage til den her video. Eller jeg kan ikke sige velkommen tilbage, fordi det er den første video i mine nyheder. Så jeg kan bare sige, at vi skal komme i gang. Den første nyhed er, at der er 5 millioner atombomber, der er sprunget ud i verden. Og den halvdelen af jordkloden er blevet eksploderet. Så det er kun halvdelen af befolkningen, der er tilbage. Og jeg overlevede, så det ville være lidt underligt, hvis jeg sad og optagede dem her, hvis jeg ikke var overlevet. Glem det. Og den anden nyhed er, at der er en mand, der er blevet overfaldet af en brødrester. Han kommer måske til at overleve, og brødresteren er blevet anholdt, og politiet har alt under kontrol, så der er ikke noget at være bange for der. Og den sidste nyhed er, at der var en mand, der sad og spillede Fortnite, og så døde han i spillet, og nu har han ikke noget, nu har han ikke noget computer setup tilbage. Skærmen, keyboardet, selve computeren, der var ikke nogen overlevende. Ikke nogen elektronik, der overlevede. Så rip hans computer setup. Forsikring tænker på at dække det, men jeg ved ikke om de gør det. Så tak for det, I så med. Og se de næste videoer af mine nyheder. Husk at like og subscribe. Tak.